Top 5 ikke Nintendo-spil. Nummer 5. Crash of the Titans. Der er ikke noget Bandicoot. Det her spil var meget anderledes for mig, da jeg første gang spillede det. I forhold til de andre Crash-spil i hvert fald. Det er stadigvæk sjovt. Det er meget langt. Nye designs er meget mærkelige. Men det er stadigvæk nummer 5. Så jeg skal gå til nummer 4. Super Mario RPG. Legend of the Seven Stars. Det her spil havde utrolig godt grafik. Dengang det blev lavet i hvert fald. Til SNES'en. Og mange der tror, det er til Nintendo 64. Men det er... Hvad fanden var det? Tag lige om. Nummer 3. Jet Set Radio Future. Yeah! Nummer 2. Spyro Heroes Tale. Jeg er ligeglad med det idioter, der siger, at det er dårligt på grund af Spyro's stemme. Det er godt. De er bare nogle Skylanders nørder. De spiller ikke rigtig nogle gode spil. Spyro Heroes Tale. Det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Virkelig godt. Ups, tag det om til. Fuck. Yay! Crash Transanity. Mange tak for, at I så den her video. Subscribe, hvis I gerne vil have flere videoer. Og like den her video, hvis I gerne vil have flere top 5. Mange tak for, at I så den her video. Bye bye.